kommet Flawless Lava ind i Fortnite. Og vi skal altså prøve at se, om vi kan vinde i Flawless Lava. Men inden vi lige gør det, så hvis jeg altså selv spiller Fortnite, så må I meget gerne hoppe ind i itemshoppen lige og skrive Judex som supporter creator kode. Det er lige ud af landevejen, I kan se det lige her på skærmen. Det er bare Judex. Altså det kan ikke blive mere simpelt. Bare lige skriv den i itemshop, og så spiller man altså mig 100%. Samtidig så har jeg altså også udgivet nogle mega fede Fortnite maps, som man kan finde ved at gå op på søgeikonet op i Fortnite, så søger man bare på Judex, og så trykker man bare ind på et random map, hvis man for eksempel trykker her, og så trykker på de her tre prikker og trykker View Creator. Så kan man se alle mine maps, som jeg nogensinde har udgivet, så hop ind i og spil dem. Det er det nyeste Ranked Chapter 5 Free for All All Weapons Sæson 2. Så det er Sæson 2 våben og så videre. Hop ind og spil dem, det vil være sindssygt fedt. Det vil jeg bare lige sige. Lad os så komme i gang med den her Fortnite video. Venner, der skal vi altså prøve Midas Flawless Lava. Og det er altså lige kommet ud i Fortnite her for lidt tid siden, så lad os prøve det. Det ser lidt ud til at være et game mode, hvor der kun er Mythic våben, og så er der 50 spillere ind. Nå nej, okay, den er i gang med at fylde op. Men Flawless Lava, hvad i alverden går det ud på? Skal jeg bare skaffe en masse mats at bygge op af, eller hvad, uden at blive ramt af lava? Jeg aner det ikke. Nu skal vi prøve at se, hvad det her er. Midas Presence. Lad os prøve at se, hvad det går ud på. Det er altså et nyt game mode i Fortnite. You can build on the lava to get out of the heated situations. Don't touch the molten gold. Build material slowly increase over time. Vi skal lande, vi skal overleve 100 in damage opponents with sniper. Sniper kunne være rigtig OP at have, men ja, lad os prøve at se, hvad det går ud på, når der kommer lava. Det er altså også nice med den her contrail, eller hvad det hedder, med guld, der kommer ud af mig lige nu. Det er rimelig cool. Jeg ved ikke, om det er meningen, eller hvad det er, men det var ret sejt. Ja, det ser altså ud til, at alle våben er guld. Og der er godt nok også nogle ting, som der er blevet unvaulted. Altså prøv lige at se den her. En impulse grenade. Damn, det er længe siden, jeg har set den. Nice. Og en rift to go. Okay. Der er altså også en heroppe. Kan jeg få ham? Ja, jeg ved ikke. Altså, de er i hvert fald i fight, dem her. Oh, hallo? Det var ikke lige der, vel? Hvor er han henne? Hallo? Okay, kan jeg bruge dem her? Hvordan virker de? Jeg har fuldstændig glemt, hvordan de virker. Okay, man tager selvfølgelig forhold til dem sammen. Det havde jeg også lige glemt. Okay, lad os prøve at se. Der. Og der. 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 Ned med dig. Nej, det er jo squats, vi spiller. Det havde jeg også glemt. Ja, jeg er død. Jeg er død. Jeg har glemt det squats. Åh, mand. Og okay, den der contrail, jeg havde før med guld. Det var bare tilfældigt, fordi det var en anden contrail. Det var ikke fordi, at det var det her game mode. Ja, sådan er det. Okay, der kommer en her. Og hej med dig, Marker. Ja, vi prøver igen. Okay, vi prøver simpelthen lige igen, og den her gang lander vi her, hvor jeg håber, der ikke er så mange andre, for det umulige folk spiller squats og lander her. Det er altså ret sindssygt, hvad for nogle våben og ting og sager, der er unvaulted og så videre i det her game mode, fordi der er altså også grapple blade. Nej, ikke grapple blade, hvad den hedder? Grappler. Bare helt standard grappler er med. Det er virkelig nice. Åh, nej, der er en spiller her. Okay, ja, super. Jeg rammer ikke en pind. Og jeg kan ikke høre noget nu, hvor der er lava og sådan noget jo. Altså, det er da irriterende det her. Hvad gør man så? Han er deroppe. Jamen super. Altså, jeg kan ingenting høre jo. På mappet kan man nu se, hvor der begynder at komme lava. Det er faktisk ret cool. Den opdaterer sådan rimelig nice. Det går faktisk hurtigt, det her lava her. Det er rimelig crazy. Jeg tror, min plan er at komme op på noget high ground et eller andet sted, så... Og det skal også være inde i zonen. Kommer der ikke... Jo, der er også zonen selvfølgelig med. Okay, og så får man altså match løbende. Jeg har både sniper og det hele. Ja, det eneste, jeg lige mangler, det er faktisk skud. Og den bunkeren, jeg ved ikke, om jeg kan nå der. Wow. Damn, et game mode det her. Det ser sindssygt ud jo. Ja, der er lava dernede i hvert fald. Der skal vi ikke ned. Jeg tænker, hvis jeg kan nå over i den bunker der og få en masse skud, så kunne det være rigtig godt. Ej, der er også lava der allerede. Ej, det går altså hurtigt. Jeg når ikke ned i den bunker der. Det tror jeg ikke, jeg gør. Hvordan får jeg så skud? Det tror jeg ikke, jeg kan få på nogen smart måde. Jeg må bare op på noget high ground. Det tror jeg seriøst er det eneste, jeg kan gøre lige nu. Ja, vi skal op. Jeg gad godt, at jeg ser zonen, inden jeg løber op på noget high ground. Det kan jeg ikke rigtig flot. Jeg tør ikke løbe derned. Deroppe måske. Er det en god high ground? Eller hvad? Skal jeg højere op et andet sted? I don't know. Jeg løber heroppe. Det er en god high ground, tror jeg. Der er altså også lava, der kommer her nu. Det er sådan noget guldlava. Det ser sindssygt ud, det der game mode her. En, der flyver der. Wow, der er allerede meget lava. Damn, det er jo sindssygt jo. Okay. Hvad? Skød jeg ikke? Jeg skød, men... jeg har den der bug igen, hvor jeg ikke kan høre skud. Ja. Hej med dig, Marker. Jamen, hejse. Jamen, super duper. Jeg har den bug, hvor jeg ikke kan høre min egen skud. Det er super nice. Jeg elsker den bug. Okay, og bum. Ja, jeg har ingen sniper skud tilbage. Der er også en dernede. Hejse. Ja, ramt. Okay. Og skal vi lige prøve igen? Skal vi lige prøve igen? Totter peak igen. Kom så. Kom så, Marker. Du healer der under. Okay. Nej, okay. Jeg kan ikke høre min egen skud. Det er super irriterende, det her. Men altså, lavaen kommer jo dernede lige om lidt. Hvordan tør han at være der? Er der nogen ved mig, eller hvad? Hey.
Jeg har den næste zone også. Burde jeg lige løbe derover meget hurtigt? Det tror jeg godt lige, jeg kan nå. Kan jeg ikke det? Jo, jeg kan godt nå det. Kom nu. Kom så. Vi har den. Ja, nice. Men kun 3 sniper bullets. Det er ikke meget. Det er virkelig ikke møg. Var der ikke en der? Nej, okay. Men vi har zonen. Vi har det hele. Vi skal bare holde os i live. Og vent, der er fight her. Ej, det er godt nok pinligt, det der. Ej, at jeg ikke fik det skud der. Det er virkelig nederen, faktisk. Nå, jamen hej. Altså, I er simpelthen en squad, der er dernede, ser det ud til. Ja, og I reviver simpelthen hinanden. Nej, der er fight dernede. Okay, der er også fight her, ser det ud til. Et sniper skud tilbage. Det er ikke helt så godt der. Der er så også en, der løber herover. Ja tak. Ja, det var så mit sidste sniper bullet skud. Fedt! Jeg ved ikke lige, hvad folk gør. Hvordan de kommer derover og hvordan... sådan der. Ja, kan vi lige spray her? Nej, jeg kan ikke køre min egen skud. Jeg hader den her bug. Altså, virkelig. Men jeg løb derover. Jeg mangler virkelig skud og sådan noget der. Det er lidt farlig fight at gå i, men... ej, ved hvad, vi holder os bare i live. Vi holder os i live, og så kan jeg altid smutte derover senere hen. Fordi vi har masser af mats og sådan noget, man kan bare bygge sig derover, ikke? Det er ikke bare det, vi gør. Zonen er også fin. Altså, vi chiller. Vi har det fint. Vi skal bare holde os i live her. Vi skal bare lidt opad. Det er faktisk det eneste. Der skal vi lige prøve at skyde bare lige lidt, måske. Ja, det er så irriterende, at jeg ikke kan høre skud. Det er virkelig nederen. Okay, i hvert fald i fight her. Sådan der. Hvad sker der? Oh my god, det har jeg først set nu. Altså, må man bare overhovedet ikke ramme det her? Eller må man ramme det én gang? Eller, jeg ved, hvordan det er. Jeg ved det faktisk ikke helt. Nu kommer jeg lidt tættere på herover. Okay. Ja, super. Kan man skyde det der, så falder det sammen? Der, sådan der. Ja, nice. Der. Jeg ved ikke helt, altså, hvordan det fungerer det her. Men ham der, han vil i hvert fald gerne nakke mig. Flyver du? Ja tak. Det er bare i orden. Sådan der, kom så. Ja tak. Nice. Det var godt valg lige at flyve der. Jeg gad faktisk godt have hans loot. Ej, ved jeg hvad? Det er lige meget. Vi har den her. Der er 29 tilbage. Ingen sniper bullets. Men det går nok. Vi skal sådan set derover på en eller anden måde. Og hvad er det der? Mount Olympus havde været sindssygt, men det er bare ude for zonen, ikke? Sidste sted er der. Ja, vi chiller bare. Altså, vi venter bare. Vi har masser af mats. Det handler bare om at holde sig i live, ikke? Det er virkelig det handler om. Og tingene, de bliver selvfølgelig smeltet der. Er der stadig en herovre? Det tror jeg faktisk, der er. Ja, der er en derovre. Okay. Han har sikkert en sniper, ikke? Jo, det har han i hvert fald. Lad os prøve at se. Og der. Sådan der. Han har en sniper. Okay. Der. Ej, det er et helt squad, der er der. Det er faktisk ret irriterende. Hvorfor skal jeg være imod dem? Ej. Det kunne jeg godt lige have fået. Jamen, vi skal nok have helt squad her. Jeg tror, at den bliver svær. Og sådan der. Der. Jeg skal ikke stå og danse. Hvad laver jeg? Okay. Og så kom. Der. Jeg er død. Hvorfor er det også en squad game mode? Men jeg tænker vi prøver igen. Vi er nu hoppet ind i et nyt game, og jeg er så jeg har smidt fed på. Altså, vi har et team nu, og der er åbenbart en, der er i level 222. Hvordan kan man være i level 222? Altså, sæsonen er nærmest lige startet. Det fatter jeg ikke, men lad os se, de lander der. Alright, lad os gøre det. Et kæmpe lifehack er lige at flyve igennem den her, sådan så man får... Nå, nevermind. Jeg skulle lige til at sige, at det virkede, men det virkede så åbenbart ikke. Man kunne åbenbart ikke få de der 3 gange hop. Det er lidt ærgerligt. Og vi får en her, og bum, væk med dig. Der var i hvert fald lige en her. Jeg tror bare, vi tager den med pickaxen her. Det er ikke det, vi gør. Sådan der, og væk med dig. Ja tak. Der er så landet en anden en et eller andet sted. Okay. Under mig, eller hvad? Nej, det må være over. Eller et eller andet sted. Han døde så. Okay, vi skal i hvert fald lige have lootet lidt op. Men jeg tror faktisk ikke, der er andre her, så jeg tænker bare, at vi tager den her. Bum, let's go. Og så bygger man lige en op, fordi så kan man nemlig hoppe herop. Ja tak. Alright, så står vi simpelthen her. Hvorfor føler jeg, at jeg er inde i et normalt game, når jeg tog det andet game mode? Det her, det er bare et normalt game jo. Nu er jeg på vej ind i det rigtige. Okay, mit team har ikke rigtig markeret, hvor de gerne vil lande, men... nu har de. Okay, jamen lad os hoppe dernede. Jeg kunne forestille mig, at der er mange, der gerne vil lande her ved Mount Olympus, fordi at det er det højeste punkt på hele mappet, basically. Vi har det næste problem, og det er, at alle mine teammates er døde, så jeg er på egen hånd. Det var super fedt at hoppe ind i fæld. Alright, den næste zone rykker, så lad os komme afsted. Jeg ved ikke, der er nogen, der rebooter herover, så jeg tror lige... kan vi lige gøre noget her? Hvor er den henne? Den er dernede. Okay, ja. Sådan der. Og... okay, genial. Ja, vi reloader, og så skyder vi ham der. Han bliver rebootet. Er det ikke det, vi gør? Næh. Jo, det gør vi. Vi skyder ham, der bliver rebootet. Og kom. Hvor er han? Han er der. Okay, kom nu. Ej, kom nu. Altså... ej, helt ærligt. Ej, kom nu. Nå, ja. Det er så også et problem. Hvor blev ham der den anden af? Han sidder vel ikke der, vel? Ej, det tror jeg ikke. Nå. Vi rykker til zonen. Det var ærligt, vi kunne få ham der. Han er her. Han er simpelthen lige her. Okay. Ja. Popper lige dem her. Sådan der. Hvad han tænker sig. Lad os prøve at se.
Der. Ej, okay, ved I hvad? Vi rykker. Vi rykker. Sådan der. Ja, sådan der. Og... hvor blev han af? Hvor blev han af? Kan vi finde ham? Hvor er du, Marker? Hvor er du henne? Whatever. Altså, vi skal simpelthen bare afsted. Er det ikke bare det, vi skal? Sådan der. Der er sikkert også nogen her. Ja, nice. Sindssygt nice. Der er sådan der. Vi kommer til at bruge dem alle sammen, tror jeg. Vi kommer simpelthen til at bruge dem alle sammen. Vi gør sådan der. Der, der, der. Og der. Nice. Alright. Der er simpelthen også nogen her. Altså, nu må det da holde op. Det her. Sådan der. Okay. Vi har ikke mere healing. Det kunne godt være, at vi skulle finde noget healing. Jeg kommer til at dø nu, hvis ikke de der, de ikke er på team. Nej, de er på team, er det ikke? Er de fighter hinanden eller sådan noget? Gør de ikke det? Jeg skal bare væk. Nej, det kan jeg jo ikke. Jeg kan jo ikke finde mere healing, fordi vi... Nej, det er sådan noget lava noget. Okay, hvad kan vi gøre? Hvor kan vi loot hen? Vi skal finde et sted. Vi kunne selvfølgelig prøve at se, om vi kan få et kill, fordi der er nemlig en herover, og det kan være, vi er heldige her. Sådan der. Bum. Kom nu, please. Please, give mig et kill. Nej. Nej, det skulle jeg have haft det kill der, fordi det kunne jeg virkelig godt bruge, men lavaen kom allerede der. Og jeg er 31 skud. Jeg fik ham. Jeg knockede ham. Ved I hvad? Jeg løber ud. Nej. Jeg blev nødt til at have det her. Jeg blev simpelthen nødt til at have det. Jeg knockede ham, og jeg blev nødt til at have lootet. Nej. Gør sådan her. Kom. Og bum. Jeg er død. Jeg er simpelthen død. Men altså. Næste game. Lad os se, hvordan det her det går. Mit hold vil simpelthen lande det laveste sted på hele mappet. Jeg ved ikke, om de ved, hvad vi spiller, men... Ja, super god idé. Okay, der er en her, og bum. Ja, død. Nice. Okay, vi healer lige op igen. Super duper. Tror ikke lige... Oh nej. Ja, okay, super. Ja, okay. Fedt. Min teammate kommer og hjælper. Det er godt, man har teammates. Lad os prøve at se, om han kan gøre noget. Nice. Lad os lige se, om han kan få mig op her. Det kunne være rigtig lækkert. Få mig op. Kom nu. Altså, kom nu, bro. Kom nu. Bare lige få mig op. Kom nu. Ja, nice. Ja, og så healer. Okay, ja, super. Jamen, så skal vi bare lige have fundet en medkit jo. Så det er jo godt nok. Der var ikke et der. Nej, det var der ikke. Det er til gengæld rigtig nice at have fået de her vinger her. Det tror jeg er ret godt. Okay, lavaen kommer allerede her. Nøjeren. Lad os lige... kan vi ikke lige bruge det der? Det tror jeg godt lige, vi kan. Sådan der. Ja, tak. Okay, jeg tror, at lavaen kommer op og brænder det her lige om et splitsekund. Så ja, der kom det simpelthen. Okay. Ja, nøjeren. Der fik vi et medkit. Lækkert. Og den ene af vores teammates er døde. Det er heller ikke så godt. Heldigvis har jeg vingerne, så det egentlig bare sådan flyver over til, hvor mine andre teammates er. Og så tror jeg måske, vi godt kan have det her game. Okay, der er kæmpe fight heroppe, ser det ud til. Ja, men hvor mine teammates, de er derovre. Hvem skyder de nu efter? De skyder bare ved luft. Okay, ja. Fedt nok. Han er i fight ham her. Det kan godt være, at jeg lige skulle komme over og hjælpe ham. Er han inde i zonen? Det er han ikke. Vi kan sådan set reboot. De har egentlig fået kortet. Jeg skulle have skudt ham der. Lad os lige gøre sådan her. Der. Og lad os prøve at se. Han er der. Ja. Okay. Men, hvad laver ham der? Okay. Ja, nice. Brug han det der lyn igen. Kom, brug lynet igen. Okay. Ved hvad? Det er fint. Jeg tager det. Vi skal altså også lige have reboot. Nå nej, reboot-vanesene. Det kan vi jo nok ikke mere, sikkert. Okay, jeg gør lige sådan her. Lander her. Sådan der. Jeg skal lige have det loot, der var her. Kan jeg ikke lige få lov til at få det? Han faldt ned i lavaen. Ej, jeg kunne ikke få lootet. Det er genialt nok af ham, ikke? Men han ligger der. Okay, vent lige lidt. Der døde han så. Og så, det er så ærgerligt, at det bliver brændt, det der, ikke? Det er virkelig ærgerligt. Nå, jamen hvad skal jeg så gøre? Hvor er mine teammates? De er deroppe. Okay. Ja, nede et sted at være, fordi... Ej, det bliver noget møg, det her. Hvis jeg bliver skudt ned lige nu. Jeg er midt over ingenting. De kan sagtens skyde mig ned, jo. Og kun 70 users tilbage. Og reboot-vand, den er under lavet, så vi kan ikke reboot nogen. Det kan man simpelthen ikke. Jeg skal bare over og overleve det her. Men der er en lige der. Lige der er der en. 28 users tilbage. Okay, jeg har den her. Jeg har den. Ja, kom nu. Land i træet her. Land i træet. Det er fint. Hvis jeg bare lander i træet, så kan jeg bygge. Kom nu. Okay, ja, jeg ryger nedad. Og nu er der en, der er død. Nej. Sådan der. Okay, det er fint. Alright. Og han er der. Ja, super. Det kan være, jeg lige skulle snipe ham der. Nej, det er så også irriterende, ikke? Der. Lad nu være. Altså, lad nu være. Hvorfor? Okay, det er altså sygt nederen lige at... Hej. Der. Afsted. Jeg bliver skudt ned nu. 100p. Ja, 100p. Oh my god. Okay, vi gør sådan her. Og så der. Ja. Det er altså... Det er nøjere en game mode, det her, synes jeg. Han er så nederen, ham der. Han er så nederen. Altså, hvad skal han jagte mig sådan for? Jeg vil bare hurtigt til min teammates. Men hvad laver min teammates også? De skal bare på den... Vi landte i... Jeg kan ikke engang gå på mappet lige nu. Vi landte seriøst så langt væk. Og så vil de derover, selvom zonen ikke engang var der.
De vil bare langt væk fra mig. De vil væk fra mig. Det var deres taktik. Vi prøver da bare igen, og den her gang spiller vi også The Floor Slave. Jeg er heldigvis ikke hoppet ind i den forkerte game mode. Alright, jeg føler, vi har en dårlig landing. Nej. Okay, hvad, vi løber herhen. Og der var et våben. Ja, tak. Og der er et våben her. Nej, jeg dør. Ja. Hvordan fik jeg det der? Okay, jeg er så færdig nu. Der er ikke siphon, vel? Nej, det er der ikke. Sådan der. Der. Oh my god, jeg er så død. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre lige nu, men ja, nice. Der er en derude. Vi skal væk herfra. Jeg skal simpelthen bare væk. Jeg skal ned og have noget healing et eller andet sted. Der må være noget. Okay. Der. Ned her. Der. Jeg skal ikke dø. Nej. Gå nu væk. Altså, hvad er det, han skal? Kan jeg vide, hvad han skal? Nu er jeg kom til at bruge al min mat. Selvfølgelig gjorde det. Altså, et skud er død. Jeg er altså færdig. Jeg er altså fat. Jeg ved ikke, hvordan jeg overlever det, men jeg overlevede det. Har du healing? Det havde han ikke. Jeg ved ikke, hvordan han ikke fik bare et skud på mig, men det gjorde han åbenbart ikke. Fair nok. Jeg står hernede. Kom så. Nej. Men der var en, der døde der, eller hvad? Okay. Ja. Spændende. Er han på vej derop, eller hvad? Der er også nogen hernede. Der er en, der kommer der. Okay. Ja. Kan jeg få dem? Der var en, der døde. Nice. Og ham den sidste, han sidder der. Vent, han er blevet knocked. Der er masser af loot dernede jo. Det vil jeg gerne ned og have. Han havde i hvert fald et medkit. Det er jo lækkert nok. Og hvad er det der? Det er den der drum en. Han havde ikke en shotgun, vel? Nej, det ser ikke sådan ud. Alright, det ser ud til, at vi kan få fuld healing, hvilket er rimelig nice, for der er sådan en fos her. Og jeg tror, vores teammate her er i fare, så jeg løber lige ned og hjælper ham. Men jeg har kun 34 af jer skud. Han er i fare her. Okay, vent lidt. Kan vi gøre sådan her? Bum. Hej med dig. Kan jeg lige gøre der? Har han fået ham? Han har simpelthen fået ham. Okay, super duper. Nu kommer hans teammates jo så. Det er jo lidt et problem, det her. Nej. Vi løber lige herover. Så gør vi lige sådan her. Og kan vi ikke komme herop måske? Jo, vi har masser af match, jo. Jeg kan sagtens komme herop. Jeg skal bare ikke lige... Okay. Spændende. Der. Okay. Ja. Der. Jeg skal lige reload. Okay. Hjælper han? Ja, det gør han så. Jeg ved, hvad vi lige skal gøre her. Hvis jeg skyder her måske. Der. Jeg tager lige ham her. Ja, nice. Og hvor er han? Han fik ham vist ikke. Okay. Det er noget af en fight, det her vil jeg sige. Vi har stadigvæk masser af liv. Så hvor er de henne? Hjælper de ikke hinanden? Hernede. Okay, ja. Jeg kommer. Alright. Nej, han er død. Nej, det var en anden en. Okay. Der. Kom nu. Ja tak! Det var den ene. Okay, jeg har næsten ingen af jer skud tilbage. Jeg har 6 af jer skud. Hvor er den sidste? Er han hernede, eller hvad? Nej. Okay, vi løber lige over til det loot her og ser. Der er en, der ligger herover. Sådan der. Boom. Nice! Han begynder at kaste sådan til mig, fair nok. Jeg skulle bare lige have de der af jer skud. Det var faktisk det vigtigste. Og så skal vi lige se, hvor at den sidste er henne. Det kunne være, at man lige skulle reboot nu, hvor vi stadigvæk kan. Så det gør jeg lige. Det tror jeg, min teammate sætter rigtig meget pris på. En, der løber her. Han er død. Nice. Vi fik lige ham. Han dør bare i stormen, whatever. Jeg gad faktisk godt lige have skuddene. Det tror jeg lige hurtigt, vi tager her. Sådan der. Og hvor ligger han henne? Han ligger der. Væk med dig. Jeg skal lige have skuddene. Ja, tak. Har du ingen af jer skud? Okay. 20 stykker. Det var nok ikke meget. Nu døde en af vores teammates heroppe. Lad os lige se. Kan vi lige gøre sådan der? Ja. Lad os prøve at se. Har han high ground'en? Han faldt ned simpelthen. Der. Var der en der, eller hvad? Jeg ved ikke lige, hvor de præcis er. Der var en, der døde der. Fair nok. Jeg ved ikke lige, hvor... han må være hernede. Er han ikke det? Han døde der. Det var min teammate, der fik ham. Sindssygt jo. Vanvittigt. Ja, okay, du tager den der. Det er fair nok. Hvad har vi ellers her? Hvor bliver vi skudt fra henne? Hvor blev vi skudt fra? Nede eller oppe? Nå, bare der. Okay, vent lidt. Hvor er han henne? Vi skal lige have ham der. Nevermind, de flyver bare. Okay, sådan der. Ja, bare lige skræmme dem lidt. Det er en meget god idé. En, der lander herover eller hvad? Måske. I don't know. En, der lander på os. Det er sygt nok, at han lige ved det. Lad os lige gøre sådan der. Der. Og der. Nice. Jeg faldt også ned. Okay. Fik han ham? Jeg ved ikke, om han fik ham. Er han heroppe nu igen? Der er en der. Sådan her. Bum, bum, bum. Hvor blev han af? Ja, han er død dernede. Okay, er der loot? Vi skynder os lige at tage nogle skud, hvis der var det. En sniper. Den vil jeg faktisk også gerne have. Der. Nice. Jeg ved ikke, om der var andet. Det er fint nok, det her. Okay. Vi har faktisk en god mulighed. Altså, jeg er faktisk sammen med en ret god teammate, vil jeg sige. Ham her teammate, han er virkelig vanvittig. Så det er super nice. Vi har masser af skud. Vi har masser af mats. Vi har rotation.
Det kunne faktisk ikke være meget bedre lige nu. Det er faktisk helt perfekt der. Og så har han de der lyn der. Han er vanvittig til at bruge dem jo. Altså, helt crazy. Hvad er det, han gør lige nu? Hvor? Han nakkede lige en til. Vi er på 15 kills. Han har sindssygt mange kills jo. Og en her. En lige ved siden af os. Der. Og lad os prøve at se. Der er mange spillere her. Okay, men vi har highgrounden sat ud til, ikke? Så, okay. Brug lynet. Brug lynet. Kom, makker. Kom, brug det. Der. Hvorfor mistede jeg den der? Det var faktisk ikke så godt, det der. Gør lige sådan der. Og der. Og nej, nej, hvordan ramte jeg ham ikke det sidste? Nej, han er så low. Ej, jeg er så dårlig. Min teammate carrier seriøst bare. Han carrier bare, min teammate. Men ja, jeg ved ikke helt. Jeg skulle have haft ham der. Det skulle jeg virkelig. Det var faktisk ikke særlig godt. Men lad os prøve at se, om min teammate han har ham. Vi er ikke døde endnu, er vi? Jo, vi er så døde. Okay, fair nok. Min teammate døde samtidig. No mind. Men i hvert fald, det er så The Floor is Lava game moden. Og hvis I også kunne lide den her video, så må I meget gerne smide et kæmpe stort fedt like på videoen. Det ville være virkelig, virkelig nice. Og hvis I altså også selv spiller Fortnite, så må I altså også gerne lige hoppe ind i itemshoppen. Lige skriv Judex som supporter creator kode. Det støtter sindssygt meget. Og så ses vi altså bare i næste video eller på næste livestream. Hej!